han sutter lige, han bare meget sut. Ja, han skal lave en kraft her, og så smager han sig af. Så var det lige noget for dig? Det er mig. Ja, det er en Mickey Mouse og den tykke mave. Var det en god gave? Ja, kan du give ham en krammer? Giver du ham ikke din bamse krammer? Ej, hvad? Var det din gode gave? Var den god? Nej, tak, Tanja. Jeg er ikke i hvert fald. Ja, han har sko på. Mm-hmm.